Vi har ligningen minus 9 minus den her parentes med 9x minus 6. Hele parentesen bliver trukket fra minus 9, og det er alt sammen lige med 3 gange en parentes med 4x plus 6. Først vil vi gerne af med parenteserne. Og vi kan slippe af med parenteserne ved at gange tallet foran ind i parentesen. Den til venstre har minus 1, fordi den har et minus her, som er præcis det samme som minus 1 gange parentesen. Den til højre har 3 gange parentesen. Lad os prøve at gange ind i parentesen. På venstre side har vi minus 9, og vi vil nu gange minus 1 med hvert led inde i parentesen. Minus 1 gange 9x er minus 9x, og minus 1 gange minus 6 er plus 6. Vi gør det samme på højre side. Lad os gøre det samme på højre side. 3 gange 4x er 12x, og 3 gange 6 er 18. Og nu skal vi samle alle led med konstanter. Vi skal samle alle led med konstanter. Vi har minus 9 og 6 på venstre side, og på den anden kan vi ikke samle noget. Vi kan ikke samle de 12x med de 18. Vi kan samle de minus 9 og 6, som er de to led med konstanter på venstre side af ligningen og vi lader 9x stå lidt endnu. Og så har vi plus 6 og minus 9. Vi har plus 6 og minus 9. Det er altså 6 minus 9, som giver minus 3. Så vi får minus 9x minus 3. Det er minus 9 plus 6. Og det er lige med 12x plus 18. Nu vil vi samle alle ledene med x på den ene side af ligningen og alle konstanterne på den anden side. Normalt skriver man x-ledene på venstre side. Man behøver ikke have dem på venstre side, men lad os gøre det nu. Hvis vi vil have alle ledene med x til venstre, skal vi slippe af med de 12x på højre side. Så lad os trække 12x fra på begge sider af ligningen. Vi trækker 12x fra højre side, og vi trækker 12x fra venstre side. På venstre side har vi nu minus 9x, minus 12x, som er minus 21x. Det er minus 21x. 12x, minus 12x, de går ud med hinanden. Og det er 0. Vi kunne skrive et 0 her, men det er det samme som ikke at skrive noget. Det var hele pointen med at trække 12x fra på venstre side. Og hvad er det så lige med? På højre side har vi kun 18 tilbage. Vi har kun 18 tilbage, fordi de to her gik ud med hinanden. Lad os nu slippe af med de minus 3 på venstre side. På venstre side har vi kun led med x, og på højre side har vi kun konstanter. Vi kan slippe af med minus 3 ved at lægge 3 til, så det giver 0. Så vi lægger 3 til på venstre side, og vi lægger 3 til på højre side. Og hvad giver det? På venstre side af ligningen har vi minus 21x og ingen andre led. Der står kun minus 21x. De minus 3 og de plus 3 går ud med hinanden, og det var jo hele pointen. Hvad er 18 plus 3? 18 plus 3, det er 21. Så nu har vi minus 21x er lige med 21, og vi skal finde x. Hvis vi har et tal gange x, og vi gerne vil have det til at være 1x, skal vi dividere med tallet foran x, i det her tilfælde er tallet foran x minus 21. Lad os dividere begge sider af ligningen med minus 21. Vi dividerer begge sider med minus 21. Den venstre side minus 21x divideret med minus 21 giver et x, og det var hele pointen med at dividere med minus 21. Og vi får x er lige med, hvad er 21 divideret med minus 21? Det er minus 1. Vi har et positivt tal divideret med det samme tal, bare negativt, så det giver minus 1. Og det er svaret. Det er vores svar, så lad os lige kontrollere, om det her rent faktisk er rigtigt ved at indsætte minus 1 i den oprindelige ligning. Vi har minus 9. Jeg laver det lige herover, så gør det lige en anden farve. Vi har minus 9. Det et tal var der ikke oprindeligt. Minus 9 gange minus 1. Vi sætter minus 1 i en parentes. Minus 6. Og vi starter med venstre side. Og lad os indsætte minus 1. Venstre side bliver minus 9, minus 9 gange minus 1, som er minus 9, minus 6. Det er minus 9, minus, og i parentesen minus 9, minus 6 er minus 15. Det er altså lige med minus 15. Vi får minus 9, og lad os lige tjekke, Minus 9, minus 6 og minus 15. Minus 9, minus minus 15 er det samme som minus 9 plus 15, som er 6. Det er altså, hvad venstre side af ligningen giver, når vi indsætter x er lige med minus 1. Vi får, at det er lige med 6. Lad os se, hvad der sker, når vi indsætter minus 1 på den højre side af ligningen. Og lad os skrive det med grønt. Vi får 3 gange 4 gange minus 1 plus 6. Det er 3 gange minus 4 plus 6. Minus 4 plus 6 er 2. Det er 3 gange 2, hvilket også er 6. Når vi indsætter x alene med minus 1, bliver den venstre side 6, og den højre side bliver 6. Og det stemmer.